sådan min visuelle identitet, det er jo nok sådan, det bunder nok lidt i de der pixel and pen artworks, sådan de der cover artworks fra sydstaterne, som jeg også selv sådan har lavet en del af i nogle år nu. Jeg har også sådan fået lavet plakater, og jeg har fået lavet postcards og alt muligt i det. Selvfølgelig med mig, selvfølgelig på coveret. Altså, det er Young Bong covers. Og nogle af dem, det er jo min egen sang, nogle af dem, det er bare sådan noget fiktiv shit, altså et eller andet. Jeg synes, det lyder fedt. Young But Wise eller noget, og så mig i midten der. Der har faktisk lavet sådan en stor plakat. Der er desværre kun én af dem, jeg vil gerne have lavet nogle flere af dem. Så er der nogle postkort, og jeg har også set med, jeg kan vise. Det er sådan lidt et lavet format. Det er sådan en postkort, som man jo kan sende til sin familie og sådan noget, når man er alle mulige fødesteder. Men der står Young Bong, og så står der Turning Earth Into Hell. Som egentlig bare lyder pisse sejt, altså. Jeg har ikke lige lavet en sang, der hedder det. Men altså lige med alle de store verdensmonumenter og sådan noget. Totalt fedt. Så den kan I bare beholde. Ja. Elementer, der sådan har inspireret mig til mit visuelle udtryk, det er jo bare sådan hip-hop-ting, hip-hop-artefakter. Det er jo stoffer og sprut. Det er penge og smykker og diamanter og damer og alt det der. Ja, pretty simple. Hvor jeg kigger hen, når jeg skal inspireres, det ved jeg ikke. Så tror jeg bare, at jeg tager en god tur, hvor jeg bare er pisse påvirket. Ser mig selv i spejlet og er påvirket, og så... Ja. Tøjmæssigt har jeg måske ikke så meget at sige til det. Altså, jeg ved ikke rigtigt, om jeg kan udpege nogen, som er sådan... Bejder på nogen måde. Ikke fordi, at jeg måske er verdens, har den helt unikke stil, det ved jeg ikke. Men hvis jeg går bare, jeg synes, det er fedt for fanden. Altså, det er ikke sådan noget... Jeg nørder så vildt meget. En video, der hedder Malice In Wonderland, som er sådan en kort, mega syret tegnefilm, som jeg har set, jeg ved ikke hvor mange gange, som jeg synes er pissefed. Og den er virkelig sådan voldsom visuel. Jeg ved ikke, om hvad den lige skulle inspirere mig til, men det har i hvert fald gjort et eller andet stort indtryk på mig, den video der. Den er for fed, altså. Måske har den inspireret mig lidt til at lave nogle tekster om at være lidt fucked, måske. Jo, altså, sådan for mange år siden, der så jeg sådan en film, der hedder The Holy Mountain, som sådan er... Altså fucking syret, virkelig fed. Men jeg kan faktisk ikke engang huske, at jeg så den færdig. Jeg kan bare huske, at... Jeg synes, billederne var fuldstændig sindssyge og var virkelig flotte. Det gjorde ret stort indtryk på mig. Men jeg skulle ikke huske, at man så den færdig. Jeg har lavet nogle musikvideoer, og det har også været sådan... Allerførste video, det var ren straffetest, som vi lavede selv. Som var noget af det smukkeste, jeg har været med til. Jeg har aldrig noget sådan haft... Jeg tror aldrig, jeg har haft det så sjovt før, nærmest. Det var virkelig fedt. Men det var bare at have set en masse videoer med... Alle de der amerikanske rappere med alle de der fuldstændig latterlige effekter og sådan noget, og vi ville bare køre på med det. Den lavede vi selv. Og det var bare... Jeg ved sgu ikke rigtig, hvordan den blev til, men det gjorde den i hvert fald på en eller anden mærkelig måde. Så har jeg jo lavet en video med Rasmus Rørbæk, som er hjernedød, som virkelig bare havde nogle gode idéer. Jeg kan fandme ikke huske, hvor meget jeg selv var inde over den der. Jeg kan også meget at sige om det, med mine egne videoer. Udover mine egne videoer også, jamen så ret sådan, flyvende på mange måder. Som min musik jo nok også er på mange måder. Jeg ved ikke, om det er noget, der sådan har inspireret mig, men det er stadig noget, jeg synes, der er fedt. Jeg skal sige det. Det var fordi, da jeg var mindre, så samlede jeg på kranier. Jeg er egentlig meget sådan fascineret af sådan lidt mørkere ting og sådan noget. Der samlede jeg på kraner, der var barn, og havde vildt mange kraner for alle mulige fuck ting.
Jeg tror sådan det kranie jeg sådan har jeg er mest glad for, det er sådan et det var fordi min far, han har en ven som arbejdede på et laboratorium, og der lavede nogle forsøg med en gris, hvor de skulle lave sådan en mini gris eller noget. Og de lavede sådan en gris her. De så lavede den, så kunne de ikke så jeg vidste ikke, hvad de skulle op med den, fordi jeg tror de blev sådan ret forelskede den der gris der. Sådan en gris fik så lov til ligesom at blive sådan en kæledyr på det her laboratorium. Det gik rundt på sådan en hund. Men grisen skulle selvfølgelig dø en dag. Og så fik jeg lov til at få dens lille muterede kranie der. Så det er jeg ret glad for. Men jeg tror lige ikke, det skal stå fremme. Det må hellere bekæmpe lidt væk. Altså.